Og modstanderen, i rødhængen af rigerne, fra Siam Muay Thai Jin. Han er 1,85 år, 26 år gammel. Han er ubesejret med 3 kampe i bagagen. Det er Steven Figueroa! Thank you.
Mine damer og herrer, det var jo fantastisk. Det er fantastisk at give det her ved Domfri. Giv en stor hånd, mine damer og herrer. Så efter en hård og intens kamp skal vi nu have fundet en vinder i C 77 kilo. Og vinderen, Ibe!